Velkommen til guiden i montering af SafetyGuard GPS med ekstern antenne. Jeg vil nu gennemgå, hvordan du kan montere den under sadlen. Løsn sadlen og afmonter den fra sadelstangen. Løsn låsen på sadelrøret. Afmonter sadelstangen, så den kan forberedes til montering af SafetyGuard GPS. Der bores et 5-6 mm hul ned igennem sadelstangen, så man har mulighed for at føre antenneledningen med connectoren igennem. Når der er boret helt igennem, sikrer man sig lige, at der ikke er nogen grater i hullet. Kanterne omkring hullet kan være skarpe, så der skal files lidt for at undgå, at ledningen vil blive beskadiget. Så er vi klar til monteringen. Sænk trackeren ned i sadelrøret. Det er vigtigt, at du har undersøgt, hvor langt ned i sadelrøret trackeren skal, så du er sikker på, at ledningen er lang nok til at kunne nå toppen af sadelstangen med antennen. Nu skal trackeren fikseres ned i sadelrøret. Sørg for kun at skumme ned omkring trackeren og ikke op ad ledningen. Afmonter nu antennen ved at skrue connectoren af. Tag sadelstangen og skub søgefjederen igen. Skru søgefjederen sammen med trackerledningen. Nu skal sadelstangen sættes ned i sadelrøret igen. Vær meget forsigtig med ikke at komme til at klemme ledningen. Træk forsigtigt søgefjederen ud af sadelstangen, imens du stille og roligt sænker sadelstangen ned i sadelrøret. Skru søgefjederen af igen. Og skru antennen på igen. Skub forsigtigt ledningen ned igennem sadelstangen, imens du roterer den lidt. Så vil ledningen nemlig lægge sig i en fornuftig cirkel inde i sadelrøret. Spænd låsen på sadelrøret igen. Nu skal antennen limes på sadelstangen. Monter mixerhovedet på 2-komponentlimen. Tryk noget lim igennem, så du er sikker på, at det er blandet ordentligt. Kom lim hele vejen rundt om hullet. Tryk antennen ned i limen og fikser den med et stykke tape. Lad limen hærde i minimum 10 minutter. Tag tapen af, og nu er du klar til at montere sadlen igen.